They saying Mike's about to blow them. Tell me something that I don't know. With the crowd bouncing like bogles, you can come on the tour bus, just please no photos. After Alex almost. That's gonna be a short and cool. Cause we be going off on the off nights. Cause I've been on every single song I put my pin on. No, they don't know. Or maybe they starting to. Cause I work so hard, yeah, it's hard to lose. Top spot, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm. Godmorgen, venner. Og velkommen til den nye dag. Jeg skal lige lukke det her vindue, for ellers kan alle høre, hvad jeg siger det. Godmorgen, venner, og velkommen til den nye dag. Det er nu dag 3 i Tyskland, og det er også vores sidste dag, vi skal hjem i morgen. Jeg tænker jo egentlig bare, at jeg vil tage med, selvfølgelig. Jeg har bare lige gjort mig klar. Klokken den er 12:30. Så I er gået glip af ingenting. I er gået glip af, at jeg gjorde mig klar. Og jeg har bare lavet noget blåt makeup, bare lige for at prøve noget nyt og en ny læbestift. Og så har jeg puffet mit hår ekstra meget op. Det er, fordi vi skal tage billeder i dag. Så jeg vil godt se lidt godt ud, ikke? Hvad skal jeg? Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal på. Fordi jeg regner med at tage den her bluse på, men jeg tror, jeg skifter til bukser, fordi det er ikke så varmt udenfor. Og så skal vi ud og få noget morgenmad. Vi skal ud og tage billeder. Vi skal gå en tur, og vi skal shoppe. Det er i hvert fald det, jeg tror, planen er. Det er virkelig tænder, når man sådan de her dage. Jeg bruger bare virkelig meget tid på sådan at lægge min make op og gøre mig fin. Og så skal man bare have det der mundbind på, der fylder hele ens ansigt. Og så går alt ens make op af. Så det er faktisk fuldstændig ligegyldigt, at jeg har taget på. Jeg skifter til bukser. Har det kan jeg alligevel ikke se. Så kan vi tale lidt imens. Oh. Tænk, vi allerede skal i morgen. Jo. Det er fedt, at du filmer, fordi så tror jeg ikke vlog så meget. Jo. Oh, hej. Du tager et billede af et halvt stykke wienerbrød. Det er kameraet, fordi jeg vil skrive, at det bliver vlogget. Hvad er det for blæk, hvor? Jeg blev tvunget til at spise kage. Ja. Spise. Spis det. Okay, prøv at høre. Hvis du ikke spiser det, så på et eller andet tidspunkt, uden du ved det, så spytter jeg din kaffe. Og det er ikke nødvendigvis den. Det kan være den næste, eller den næste, eller den næste. Altså, hvis det kræver, at du får hovedet ned i en kaffe, så gør jeg det gerne. Så ved jeg, at det er værre for dig, end det er for mig. Lad være! Ew. Alle sammen, gå lige ind og like mit billede på Insta. Jeg poster klokken 3. Det er den her. Det billede, hun lavede for en måned siden. Gå ind og læg det op. Gå ind og like det. Hallo. Jeg gik ud og leder efter dig. Keep smiling. Vi leder lige nu efter et Zalando-outlet, som skulle ligge 5 minutter væk. Hvorfor er det meget mindre nervepirrende at vlogge i udlandet? Seriøst, Melissa, gider du bestemme dig nu? Det ligner London. Men den er bare så smart, men det er ikke så small, så den kan lige kortere. Nå, den er for langt. Jeg synes bare ikke, den er stramt nok sådan her nu. Mm. Jeg mindst, hun så ikke på den her. Lige en farve til mig. Er det ikke en flot bikini? Altså, er det dagens solen i dag? Ja, det jeg vidste ikke, hvad jeg skal have. Det kan godt være, det var min fødselsdato. Bare sådan en mix skrøb. Men det, hvor det er sikkert pisse. Jeg elsker at skrive med kuglepinden. Dig, der er lidt ved det. Ja, jeg ved det. Breakfast. Ready filled rules.
Stuffed potatoes. Fancy salads. Stuffed schnitzel. Det er lidt for, hvorfor de skal. Som du ikke prøver at give mig. Så er der en schnitzel calzone. Det er små eller large? For me too. Thank you. Schnitzel? Yes, yes. Oh. This is the pork. Fütschwein. Where? Okay. I can't find it. And then this. Oh, yeah. Perfect. Thank you. Det skal jeg også bede om. Så det der, jeg vil godt have det billede der. Nå, men det skulle du jo sige til hende. Det der. Sådan skal du jo sige. Der skal jeg mere sovs end kød. Har du gjort det hele tiden? Nej. Bare lugter. Og jeg tror, du ville skulle spise min taske. Bare skønt nu! Vi skal jo hjem i morgen, så vi har lige brugt lidt tid på at pakke alle vores ting. Vi har jo shoppet en del, så det krævede lige lidt at få plads til de taskerne. Hang on! Er den grim? Nu har jeg også lige skiftet tøj, fordi at vi skal ned og gå en tur i en eller anden kæmpe park, der skulle ligge lige nede foran hotellet. Jeg har skiftet tøj, så vi kan tage nogle billeder. Ej, så der er seriøst et til mærke her, det må jeg lige få mor til at tage. Let's go. Ej, vi går lige ind til mor og får en til at klippe det af, så kan I komme med ind til den. Hej. Hello, er der nogen, der lige kan klippe det her mærke af min ryg? Altså, du har selv sagt. Nej. Jo. Den er jo ikke helt klar. Jeg kan godt finde den. Godt, jeg skal starte. Så bare lige pludselig stoppe med. Hvis jeg kan gå nu. Jo, op du. Hvis I ikke har smagt dem her. Ej, det så er det freaking luksus. Nej. Mhm. Men du er en bitch, kom nu. Det her, det knopper bare bedre. Og når man tænker på, hvor gode de er i forvejen, så det her er jo virkelig luksus. Let's go. Some days there's no one else who loves me like you used to. Some days I'm not myself, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never meant to last. Mor, du må ikke falde, please, i hvert fald. Er du klar? Far, lad hende nu. Have et quick stop med noget at drikke. Haha, ej hvor du krem. Så far. Jeg har savnet kaffe. Jeg drikker aldrig bare kaffe. Hva? Gik du ud? Altså, fodrer du bange? Hvorfor må du drikke mig? Ej. Er din også sådan? Der er noget galt. Den har været op og slås som lille. Ej, hvordan skal man overhovedet gøre det? De har været op og slås med hinanden. Vil I høre noget?
som vi ikke kommer til at tro på. På min sidste video, ikke? Der har jeg fået en kommentar, hvor der er en, der har skrevet, jeg elsker dit grin. Hun er jo hurtig, ikke? Lyn hurtig, bum bum bum. Han er overhovedet ikke varm. Ja. Nå, nu skal mig og Melissa. Vi skal tage billeder nu. Hun er bare lige nede og købe noget drik, og så kommer hun op, og så skal vi fylde badekarret. Så skal vi putte nogle blå bath bombs i, og så skal vi tage nogle fede billeder med i badet. Og det passer faktisk virkelig godt, fordi det var ikke engang noget, jeg tænkte over, men nu giver det hele mening. Fordi at de der bath bombs, badbomsbomber, hvad kalder man dem, som vi har købt, de blå, og jeg har tilfældigvis lavet blå makeup i dag, fordi det havde lyst til, og så købte jeg en ny bikini i dag. Det er faktisk det eneste, som jeg rigtig har købt i dag. I weekday købte jeg den smukkeste bikini, og den er helt blå. What are the chances? Det eneste problem er, at jeg lige har fået mens. Ah, så er man gammel. Jeg købte den her bikini ind i weekday i dag, og jeg er så glad for den, for at se. Nu skal mig og Melissa tage sig nogle billeder ned i badekarret her. Hvor er den? Det ved jeg da slet ikke. Åh, oh, der sker noget. Det var også, hvad var det, jeg skulle gøre? Sidste gang, der kunne du godt bare få mit hoved med. Nå, det er fordi, du sagde, at du godt ville have det sådan her. Jamen, det er fordi, jeg er bange for, at jeg ser fed ud, hvis du får en få hoved. Ej, men ligesom min fod er med. Jeg blev så zoomet ind, okay? Og du har sådan cirka 13 deler. Vi har nu fået taget en masse gode billeder, og jeg tænker egentlig bare, at det der vand selvfølgelig ikke skal gå til spil, så jeg vil lægge mig ned og tage et karbad, mens jeg kigger billederne igennem og redigerer nogle af dem. Og så har jeg med your mother. Ja, hey, top du på mit slik? Ja. Var det med vilje? Nej. Taking care of something, I know what you're doing, but it's your age. Stop doing this. I